Hej alle sammen. I dag sidder vi Night in the Forest. Jeg spiller det med min ven Benjamin, som vi ser her. Og ja, vi sidder bare Night in the Forest, der er live om 3 timer. Så ja, så hvad er det så sjovt? Jeg fandt noget code. Hvad med Brody Blocks? Hvad er der med Brody Blocks? Det er min YouTube-kanal. Det er vores søn. Nej, Brody Blocks. Bro. Okay. Start forfra. Forfra. Her. Forfra. Her. Vi er blok på Bloxbob. Ikke på Brody Blocks, okay? Hvis ham der Benjamin forvirrer jer, så er det så rigtigt. Det er så rigtigt. Han forvirrer jer. Ja, det var kun af. Det gør jeg sgu ikke. Vi kommer tilbage om 3 minutter. Jo, jeg fandt en kiste. Og jeg håber noget godt indeni. Hvad er der? Der er en flashlight. Nej, det er faktisk en god axe, ikke en flashlight. Bro. Okay, der er en old radio. Der kan bygge en old bed. Ja, det kan du godt. Så er der en bolt. Og så der er en mat. Det gør sgu ikke noget. Så hvor er du? Jeg er bare over ved basen. Jeg hugger lidt træ. Okay. Vi er allerede fast med, så vi... Hvad fanden er det her? En træningsflue? Jeg fik en træningsflue. Er det god? Man kan tage en... Undskyld, hvis jeg er lidt noob. Undskyld, hvis jeg er lidt noob til det. Jeg har ikke spillet det så meget. Jeg er heller ikke. Det er 7 gange det. Ja. Men... Sejt nok. Er vi ret gode til det, tror jeg. Jeg tror det. Så er det en sheet metal. Det har jeg. Hvorfor tænker jeg det? Og hvor er vores... Hvor er vores... Nå, jeg går helt den forkerte vej. Amen. Men altså... Skal det her? Hvor langt væk er jeg lige fra lejrebålet? Der er en map der, så... Nå ja. Det har jeg sgu ikke lagt mærke til. Det er blevet anden dag. Det er blevet anden dag. Og har du den der bodyfoot? Ja, den der bodyfoot? Sejt. Og så kan du trade det. Ja, jeg ved godt. Jeg går bare i gang. Ja. Kom her, din lille kanin. Bro, kanin. Bro. Jeg bygger lige en bedre seng og et... Okay, jeg laver lige noget mad. Godt, vi skal i hvert fald skaffe en masse mad, sådan. Senere, vi skal måske også bygge... Hvorfor blev det her morsel ikke kogt? Sådan der, nu er det kogt. Jeg har fundet et flaske barn, det er sikkert det andet, det er fejl. Har du fundet den? Ja. Hvor er den? Ja, det er det flaske, men det er... Okay, lige, jeg er freaking sulten lige nu. Jeg har lidt til mappen. Ja, og jeg spiser lidt af kød. Så jeg er meget sulten lige nu. Der er en ulv, der for mig. Er der en ulv? Har du ikke en good axe? Lige nu Nå. Okay, det har jeg glemt. Undskyld viewers, hvis det her var lidt soft, men... Undskyld, hvis det her var lidt soft, men jeg glemte, at vi filmede, okay? Det gør sgu ikke noget. Så vi kommer tilbage, når det passer. Det er en ulv, det er en ulv! Jeg kommer! Det var på drej, altså. Der er en revolver her. Den er ulv. Den mig. Og vi kommer tilbage, når det passer os, okay? Her er jeg tilbage. Jeg er en snibion, og... Nah, bro. Night is approaching. Amen. Jeg har fundet sygt meget metaltørn. Bro. Jeg kan. Okay. Ja, jeg kan... Vi laver lige en aftale, det er vores første video. Ja, vi laver en aftale. Undskyld, hvis den er elendig. Undskyld, hvis vores voice er elendig. Jeg kalder dig for Brody, og du kalder mig for Blox. Okay. Så jeg hedder Brody, og ham der hedder Blox, okay? Lige nu er det... noget i den stil, hvis du Ja. Nej, jeg tror godt. Bålet er ved at gå ud. Søren. Det gør vi nu. Nej. Bro. Jeg er i gang med at dø sult her.
Så der var Barry. Det er spise det her. Hvad spiser jeg? Det er en table for cup. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke til dig. Ja. Og du er godt klar over, at vi optager lige nu, ikke? Det er vi. Ja. Glemte du seriøst, at vi optager? Nej, bro. Jeg har en revolver. Så. Hvad så lige så? Bro. Lad være med at være træt, okay? Vi optager lige nu. Når der er nogle ting her. Så har du noget mad, for jeg... Nej. Det er dødt. Der er carrot. Carrot. Carrot of... curry. Det, jeg er lidt i gang med at dø, men... Jeg har fået nogle bunnies. Vi går... Jeg har fået nogle bunnies. Okay. Bunny. Ja, du har godt prøvet, hvis det er optager, ikke? Det ved jeg da. Måske godt. Okay, vi kommer tilbage, når du bliver lidt død. Vi kommer tilbage, når det passer os, okay? Okay, vi er tilbage, og... Der er rigtig sket så meget. Ja, der er ikke sket så meget, så ikke glemme noget. Det er bare ret kedeligt lige nu. Ja, vi er bare skaffet lidt mad. Og Ja. bare lige prøve ting. Ja, og nu går vi ud og udforsker. Ja. Hvorfor var jeg så langsom? Så nok til næste 1-2 dage, så udforsker vi. Ja. Så vi kommer tilbage. Hey, vi er tilbage, og jeg fandt noget bandage til dyr. Ja. Jeg kommer tilbage, når jeg kommer tilbage til Blue. Ja, min inventory. Jeg er her tilbage, og jeg har noget bandage. Jeg er død. Nej, Brody. Eller hvad det Jeg har lige healet dyr, tror jeg. Jeg bruger for lidt mere bandage. Er du i gang med at dø? Amen. Jeg er syg meget, min kan er sult. Jeg er i gang med at dø. Nej, jeg har ikke noget mad. Oh my god. Der er noget over til. Jeg får blod på. Har lige fået, der stod lige, I am hungry, bro. Mad. Mad. Og vi er i gang med at optage, okay? Der er kanin lige ved siden af. Der er mad lige ved bålet. Jeg har fået nogle bunny food til dig. Så det kan vi ikke spise. Ja, men jeg har også en... Der er også der er bunny food og noget andet. Ikke bunny mad. Bunny mad. Så har jeg noget mad. Det bliver sygt meget metal, så vi skal nok snart bruge. Jeg bruger vel 3. Ja, det smager ikke så meget. Så vi har en. Træk lige her. Lige har sådan lidt. Okay. Vi skal bare have de kalkeslæger. Det skal ikke mangle. Og planten lige ved siden af vores bage. Så vi ikke behøver at gå så langt ud som bare planten. Og vi er ikke engang optage, det ved du godt. Ja, men jeg siger bare nogle sjov til dig. Okay, vi kommer tilbage, når... Hvad filmer du der så? Vi er tilbage. Hey, og så... Der er lige været nogle kultists her. Og det var sgu meget irriterende. Men heldigvis overlever vi. Ja, og lige nu er jeg i gang med at dø. Hey. Så jeg bliver nødt til at spise noget mad. Hvorfor er der nogle heste her? Det er ham, der crateren. Nå. Hvad er det? Ikke noget. Undskyld, hvis det her var cringe. Men peltraggerne er her. Og vi har ikke brug for en bunnyfoot. Den har jeg. Hvad skal vi lide? En god sag. Ja. Det er det eneste, jeg har brug for. Jeg har fundet en sted, hvor der er... Hvor er du? I baggrunden lidt, men der er ulve over det hele der. Hvor er børnene hen? Kan vi ikke tage barnet lige om lidt? Og Okay. jeg fandt et ulvepæl. Okay, vi tager barnet lige... Jeg skal bare lige først gå lige hjem. Og lige et. Jeg skal lige først hele. Plus, at jeg har en kort. Okay. Og vi kommer tilbage på dag 20. Vi er tilbage, og... Så du... Nej!
Yes, mig, please. Jeg død. Så du er virkelig dårlig til det her spil. Ja, det ved jeg godt. Så du Er du i gang med at redde barnet? Jeg har prøvet det egentlig selv. Okay. Så kan lige den her kan. Så jeg er bange. Jeg er bange. Så den her kan, jeg har ikke ladt den. Hvor er den? Okay. Det er små udbehandlet. Bare lige. Du bliver. Jeg er død. Ja, jeg har ikke bandage, desværre så. Okay, så det her slutter vi.